nummer 6. Woo! I den her sæson, der kører vi teams af 3 captains, eller som I kender på dansk, første, anden, tredje, fjerde og femte vælgere. Det egentlig mest går ud på, det er, at vi går i rækkefølge, og så får jeg starter, så får jeg lov til at vælge en. Så er det så videre til virtuel, så derfor Nico, så derefter Mikkel, og så derefter Søjnks, så bliver det Søjnks, der starter, og går vi bare bagfra, så jeg bliver til sidst igen. Så I fatter det. Og man får lov til at vælge 2, så blandt andet teams af 3, og den her sæson, den er hostet af mit eget UC, Janks UC, så woohoo! Woo! Mange tak. Og serveren er sponsoreret af nice.dk, så mange gange tak. Og vi har 5 spillere, så det vil sige, at vi kan danne 5 teams af 3. Woo! Og jeg synes bare, vi skal starte. Okay. Jeg vælger min dreng Just Tracks! Woo! Woo! Okay, så er det mig? Ja, det er. Åh, ja. Hvem? Hvad er det for helvede? Cool Gaming, kom ind i mig. Oh yeah. Det var farve, mand. Det er bare Hvem er det? Hvem er det? Det ser selvfølgelig ud. Det er Songs. Okay, jeg vælger... Der. Det er svært. Jeg vælger min panda, Cookie! Suki. Nå, så er den Mikkel. Elle. Jeg tager Flams. Okay, og så starter vi ved Mikkel igen så, fordi han var den sidste. Kom her. It's Emma. It's Emma. Jeg kom til at sætte 4-tal på. Ups. Og så er jeg blevet igen. Okay, og så er det Songs igen. Okay. Jeg tænker, Cameron, kom med, Cameron. Nice. Woo! Så er det... Vi er som dyre. Så er det Nico. Det er en forhandling. Til dyret! Ja, så er det Nico. Til dyret. Hvad vælger Nico? Fyldemand. Fyldemand. Woohoo! Okay. Hvad fuck? Nå, det er ham, det er... Fischer. Hvad fuck er det? Så James, jeg synes, det er svært valg. Der er ZMC også. Fischer. Er han kommet på? Ja. Okay. Jeg tager selvfølgelig min dreng. OGM 2710. Jeg vil se lidt din røv. Her med din fede lort. Venlig James, det er ikke dig nu. Ej, fuck Nej, det. jeg gider ikke. Nej, jeg vil ikke med virtuelt. Jeg har valgt ZMC. Kom herned, ZMC. Jeg vil ikke. Du har også handicap. Vi kommer til. Jeg kan ikke bande ZMC, Okay, ingen af jer skal gribe mig. Track skal med over, du skal gribe mig. Jeg kommer nu. Nej, Track skal Okay, vi har nu alle sammen fået dannet 5 teams til 3. Og alle sammen får en god sæson. Altså, vi ringer jer. Janks Flyhacker. Report ham. Report ham. Man. God sæson. Alle sammen, ha' en god sæson, vi ses. Find another adventure. Come on, let's go. There's something interesting. We should discover it together. I gravitate towards you. Or you miss me when I'm alone. These things getting creepy in this sleepy state. I'll let it go. And I'm gonna set things straight again. I'm gonna prove them wrong. I'm gonna show the world the supernatural. Okay, så jeg er i gang med min recording, drenge. Okay. Jamen, jeg skal lige op med min towns. I hvert fald så velkommen til Titan Shoot Sea sæson 6, tror jeg. 6, ja. Teams of 3, og det var ganske normalt sæson, så... Ja. Men vi spawnede ikke et åkut, hvilket er ret uheldigt, så vi kan ikke få æbler, men... Ja, jeg tænker bare, skal vi ikke bare have nogle starter-tools, drenge? Jo. Bundejyden. Jo, Rasmus, de er gode. Det er fordi...
Det var lavet en tester på sæson 6, ikke? Der spawnede jeg midt ude i en ørken. Dreng, jeg har en ravine lige her. Lige her. Vi har sådan en mine Det derovre. var det kæmpe hul, der jeg var ved at finde ned i. Jeg har allerede en pickaxe. Ja, skal jeg bare farme noget træ? Det betyder, at vi har vundet. Ja. Ja. Okay. Skaffe lige en stone pickaxe. Eller vi kan godt komme derned med det samme, og så få full iron, og så komme op igen og skaffe alle de ting, vi skal bruge for det. Hvor man lige strip mine. Det ved jeg ikke. F3 spam. Okay. Jeg skaffer træ til os. Okay, godt. Men kunne man skade sine teammates egentlig? Forvent. Team damage. Den svarede ikke, jeg skal svare. Jeg tror ikke, man kan skade hinanden. Eller ikke. Okay, jeg... Nico, hvis du bare skaffer os til dig selv, så skaffer jeg til Madsylde, fordi jeg har stone pickaxe. Okay, jeg har den til jeg laver bare fuldt stone tools til mig selv. Ja, jamen det er det, du skal. Jeg laver lige en... Nej, det... Okay, drenge, jeg laver lige full diamond, så mødes vi bare nede i mine. Jeg laver lige en ekstra mig selv. Wow. Wow. Pand for reklame. Klip. Klip, hvad? Hvad sagde du? Mig? Ja, jamen du sagde et eller andet med reklame, eller? Ja, det er fordi Trixen sidder og reklamerer for den støver. Nå, bare han skulle bare reklamere. Okay, sådan der X, vi skal... Yes. Okay, er der ikke nogen andre biome til dig på? Det ved jeg ikke, men kan lige så godt gå og finde et oak wood biome, skal vi ikke det? Jeg tror, det ville være en god idé. Men måtte man strip mine? Har han skrevet noget på det? Nej, det måtte man ikke. Mener ikke. Det er virkelig godt. Jeg har 20 spacewood. Værsgo. Ja, jeg holder bare hovedet, men skal vi lige se her. Jeg tænker, vi skal bare ned og mine så hurtigt som muligt, men vi vil også gerne have nogle apples og sugarcane eller sådan der. Herovre, dreng. Herovre. Herovre. Se, så er der allerede okay. Yes, godt. Nice, bare begynder at få en hel masse. Så bare fælde træ. Ja. Der er sådan nogle grise derhenne. Dem kan vi også lige væk. Der er også nogle køer. Skal jeg bare tage nogle? Der er også får. Ja, bare tage alt. Bare tage alt. Jeg kan vide, om det er hvis noget med får de ikke brød. Wow, vi er helt ved bordet. Sugarcane. Jeg vil få brød af får. Okay, nice. Nice. Okay, så har vi alt det, vi skal bruge. Jamen har vi noget læder? Ja, men der kører lige herovre nu. Nå, godt. Så kan vi allerede få en... Nej, ikke en der tag med, men... Og der er også chickens nice, fordi så kan vi også... Der er nok mange mobs der. Og der er sådan en kæmpe ryg. Jeg har kun en fædre derude, men der er flere chickens her. Og border, det ser mega episk ud. Godt. Ja, det er sådan bare quartz. Så er det vist mørkeblå. Yeah, what the fuck. Ikke en skid. Det skal også fake ud. Sådan, ja. Okay, jeg går bare og nakker kyllinger lige nu. Jo. Oh. Vi kan bruge fjerne fra dem. What the hell? Okay, så jeg fik lige et eller andet gigantisk use memory spike. Virkelig. Jeg har En sådan zombie. Kan I høre, at jeg bliver spammet på min telefon? Nej, jeg kan ikke høre noget. Den er også på lydløs, så... Det er godt, den sidder... hvad hedder det? Vibrerer. Jeg vibrerer nede i bordet, så det er fucking irriterende. Hold op, der er mange grise her. Der er sygt mange... Jeg har 12 fædres allerede, men... Det var ikke så mange pile, hvis vi kan dele det op. Så det er godt, der er mange. Det går da sådan okay indtil videre. Ja, men har I fået... Hvad hedder det? Har I fået nogle apples? Nej, men det er det, jeg lige står og venter på. Okay, godt. Jeg skal få noget så. Jeg har absolut lidt her. Nej, det er ikke. Hvad ved du? Det gør det senere. Nu gider jeg ærligt til at lægge nok. Hvad kyllinger der? Nu har jeg også 15 arrows. Eller nej, ikke 15 arrows, what? Jeg kan høre et skeleton, men jeg ved ikke lige. PP-lock. Min sound så sindssygt høj nu. Ja, men det er sådan de... Jeg kan ikke høre, hvad I siger. Okay, så skal man nok også få en del med. Ja.
Okay, der er en zombie der. Lad os lige få nogle flere airbrugs. Jeg har 22 raw pork chop. Okay, jeg troede lige, at det, OGM, han havde mistet liv, men havde han ikke. Det var hans connection, Jeg ikke? glæder mig til at se, hvem der er den første, der mister liv. Ja, hun er fedt, Emma. Det skal ikke det være det griner, hvis det var det. Det gjorde hun i sæson 5 og sæson 6 prøve, så sæson... Der var også en, der mistede først liv. Der er en, hvad hedder det... Nej. Der er nej. Ja, Der er nu. vi har en fædder. Jamen, drenge, jeg tænker lidt, at vi bare smider den ravine der. Jo. Ja. Eller hvad? Det kan, skal vi ikke sige, I gør det, så skaffer jeg noget mad imens. Eller... Du skal bare kunne finde dig hen igen. Ja, vi skal jo selvfølgelig bare koordinere den. Ja, men det må vi gå. Åh, der er borderen, fucking til sejlet. Ja, det er det, jeg siger. Jeg har to fædder. Jeg har 18. Jeg skaffer lige noget kul. Der var en zombie, der er mega tæt på mig lige nu, mand. Jeg plejer i de sæsoner, hvor man ikke må strip, man, så dør folk meget hurtigere. Ja. Meget sværere så. DMC, han er ret vild til UT. Han spiller ret meget Battleline UT. Ja. Og han har prøvet at vinde det. Hej. Ja, det sagde han et eller andet om. Det lød det i hvert fald som om, han sagde. Okay. Nej. Vi skal ikke bruge svamp til noget, vel? Nej, det tror jeg ikke. Okay, super. Er der nogen? Nej, der er bare... Kom bange, jeg kan bare høre. Zombier overalt, mand. Jeg fik chok. Der er køer her. Oh my god. Der var du skadet. Du kan se, der er nogen, der mister liv. Kevin og... Hvad hedder han? Sådan, mand. Sean og Patrick. Sean og Patrick. Ja. Fuck. De er for det samme team. What the... Jeg har det æblering. What? What?